Hvad er høj og lav konjunktur? Højkonjunktur, det er, hvor en virksomhed får solgt sine varer, produktionen den vil så stige, og ved at den stiger, så vil der selvfølgelig komme flere ansatte, og ja, det hele det vil bare gå bedre. Og så lav konjunktur, det er så det modsatte jo, hvor varerne ikke kan blive solgt. Det kan være, at det ikke går godt for virksomheden jo, og så produktionen den vil selvfølgelig falde ved, at der ikke er grund til, at der bliver ladt varer, fordi de ikke sælger det alligevel. Og så er de jo nødt til at fyre folk, fordi det kan jo ikke gå, hvis de ikke sælger mere, eller hvis de ikke sælger noget, at de så har de samme ansatte, så de bliver nødt til at fyre folk, så arbejdsløsheden den vil stige. Så er der finanspolitik, og det er, hvad staten går ind og påvirker samfundet til, hvad pengene skal blive brugt til, og det kan være, at de ændrer skatten, det kan være, at der kommer højere afgifter, så de får flere penge ind, og der er så det, der hedder stram politik, det er, hvor staten kræver flere penge ind, end de bruger, og det kan være, at de får skatten til at stige, så får de flere penge end de bruger, de får i hvert fald flere penge ind, og så har vi forbrugere ikke det samme altid end penge med. Så er det, der hedder neutral politik. Det er, hvor staten bruger lige så mange penge, som de får ind. Hvor det hele bare går ud i et nærmest. Og så er der så lempe finanspolitik, eller politik. Det er, hvor staten bruger flere penge, end de får ind. Og det kan være, at de på den måde håber på, at de kan få gang i det hele, så der kommer udvikling i det hele, og vi kan komme til at tjene flere penge, og ja, det vil bare gå bedre, og så kan de så ændre det, når det er, at ja, tiden er inde til det. Hvordan kan politikerne bruge finanspolitik under henholdsvis høj eller lav konjunktur? Ved at vælge om, eller det kan de ved at vælge om det skal være stram, eller hvad hedder det, lempelig politik. Hvis det er, at de vælger lempelig politik, så sætter de i gang i produktionen, og vi vil derfor få flere penge, og virksomhederne vil kunne komme til at producere mere, og der vil derfor blive brug for flere til at arbejde, og der vil der så for ikke være så høj arbejdsløshed, og så vil der komme til at være høj konjunktur. Men de kan så vælge stram politik, hvor vi for eksempel skal betale mere skat, og der kan ikke, og det kan derfor være, at vi ikke har råd til at sætte gang i produktionen, og der vil ikke blive købt så meget, fordi der skal betales så meget skat, og så vil der ikke være brug for, at der bliver produceret mere, og hvis der ikke bliver produceret noget, så er der ikke brug for arbejdskraft, så arbejdsløsheden vil stige, og så vil der så komme til at være lav konjunktur. Diskutere, hvilken følger en stram finanspolitik kan få for EK. Hvis det er, at de vælger at gøre det, så vil det gå ud over dem ved, at der vil komme til at blive højere skatter, det kan der blive, og vi har derfor ikke så mange penge at gøre godt med, og de kan så blive nødt til at fyre folk, fordi der ikke kan blive købt dem, fordi der ikke er råd til det mere, og de måske bare køber nogle billige ting i stedet for lige ved EK, og så vil der ikke blive brug for at blive produceret så meget, og det vil derfor have konsekvenser, at de bliver nødt til at fyre nogen ved EK, og de andre steder selvfølgelig, og så vil der ikke være brug for så meget arbejdskraft, og derfor vil arbejdsløsheden så stige. Og det er jo ikke godt for nogen, fordi så de små virksomheder, de kan jo ikke holde til det, i hvert fald. Og de kan de store heller ikke i længden, men ja, det går nok for ikke, fordi de er rimelig store.
diskutere, hvilken følger en lempelig finanspolitik kan få for ikke. Det vil kunne sætte gang i virksomheden ved, at der vil komme flere penge. Der skal ikke betales så meget til skat, eller bare til staten generelt. Og der vil så komme flere penge til at kan blive brugt på at få produktionen i gang. Og få flere ansatte. Og det gælder også de andre virksomheder, så dem som køber dem har råd til at købe dem. Og de vil så komme til at få, kan ske, at de øger deres omsætning med det. Ved at folk de vil få flere penge, og derfor har råd til at købe. Beskriv 3 samfundsøkonomiske mål. Der har jeg valgt få arbejdsløse, hensyn til miljø og social lighed. Der er så også mange andre, men det er dem jeg lige har taget. Det kun var 3 vi skulle tage. Få arbejdsløse, det er at hvis det er at der kommer arbejdsløse, eller hvis det er, man bliver arbejdsløs, så vil det have store konsekvenser for ens private økonomi, ved at du ikke kommer til at tjene så meget. Og det vil også have en stor samfundsøkonomisk tab, ved at samfundet ikke når den produktion, som de arbejdsløse nu kan bidrage med. Og i stedet for at de kan arbejde og yde den indsats de nu kan, så skal de betale kontanthjælp til dem, eller hvad de når på. Så er der hensyn til miljøet, og her de seneste par år, så er der kommet meget fokus på miljøet, ved at der er en stor, hvad skal man kalde det, det er et stort problem. Og nogle af de miljøproblemer, det kan ende ud i, det er at drivhuseffekten og syreregn og mange andre trælse ting. Og så er der så spildevandsforurening, som skyldes landmænd og industrien og husholdning, som så vil gå ind og påvirke vores tætteste omgivelser. Med vand ud af haven og den slags, så det er så lækkert. Og så ved at der kommer forurening, så har det et stort, det belaster det samfundsøkonomiske, de penge der nu er der, ved at der skal til at anvendes penge fra samfundet af til at løse problemet, fordi det er ikke godt vi har det sådan. Så er der social lighed. Det er så, at vi alle sammen skal være lige, og det er på både tale og økonomisk lighed. Men det er også, at alle skal have rettighederne til at bruge de velfærdsydelser, som der nu er. Og det er også, at det de gør lige nu med at få det, er, at dem som har tjener mange penge, de skal betale mere i skat, så man kommer til at betale den samme procentvise. Man kommer til at betale noget flere procenter, jo mere man tjener. Og det er der, vi gør, så man føler sig mere lige, mener de i hvert fald. Det er godt at have mange arbejdsløse, eller få arbejdsløse, men det er også, der skal jo være nogen at vælge imellem, så det er fint nok, der lige er et par procenter arbejdsløse, men ikke for mange heller ikke. Og så tror jeg ikke, at vi tænker så meget over, hvad vi smider ud i toiletter og håndvasker, hvis det bare fortsætter sådan her med, at vi bliver ved med at smide mere ud bare, så er de jo nødt til at tage pengene et eller andet sted fra, for at få råd til at holde det nede, så vi kan få rent vand. Og de er jo nødt til enten at sætte skatten op, eller sætte en afgift, eller et eller andet i hvert fald, for at de kan løbe rundt. Det er selvfølgelig også godt, at vi alle sammen skal have det lige, men det er ikke helt fair, at vi skal tage fra de rige, eller tage mere fra dem, fordi de tjener mere, og de har jo så sikkert også en
større uddannelse og arbejder nok også lidt mere, og er villige til at arbejde over den slags. Og hvis det er, at vi alle sammen skal være lige, så skal vi jo betale det samme i skat. Så det er, hvad jeg mener er fair i hvert fald.